Hej. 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 Jeg har glædet jer til at møde jer. Og lige over. Hej, baron. Lige måde, baron. Er det, det er vel her, vi skal ind backstage? Kom indenfor. Kom indenfor. Tak. Kom indenfor i vores rum. Gæsterne er altid bagerst. Ja, vi starter på en lidt atypisk måde. Hvorfor skal vi ligne alle de andre? Selvfølgelig, ja. Hvorfor skal man starter vi med et lille sangnummer. Ja. Altså en rap. En rap, okay. Okay. Juletid til baronen backstage. Baronen, det er mig, og I kan glæde jer til baronen backstage. I dag får vi besøg af nogle spændende gæster. Glæd jer, for det bliver en fest. Velkommen til de anerkendte bande fra 99. Jeg håber, I er spændte, for det er jeg. Sødt. Fedt, mand. Yeah. Hvad synes I om, at programmet starter med en rap? Det synes jeg er fedt. Ved du hvad, Thomas? Vi har lavet rigtig mange interviews, ikke? Og ja. Det her det er første gang, at det starter med en rap. Og ved du hvad, det er rigtig festligt. Jeg vil lige sige, at jeg har øvet mig hele torsdagen på at sige jeres navn. Det er jo engelsk. Ja. Jeg er ikke så god til engelsk. Du må kalde os lige det, så du har lyst til. Så vil jeg hellere bede jer om at præsentere jer selv. Ja. Og så sige, hvad I egentlig hedder. Ja. Fordi så kommer vi i hvert fald ikke ud i noget. Vores band hedder The Minds of 99. Ja. Og jeg hedder Nils, og jeg du synger. Niels. Du synger, og du forsanger. Ja. Ja. Og jeg hedder Louis, og jeg spiller på trommer. Okay. Ja. Og jeg hedder Jakob, og jeg spiller keyboard. Du spiller keyboard. Vi sidder jo på Vesterbro Campus. Carlsberg. Ja. På Vesterbro i København. Ja. Yes. Ja. Og der skal I spille i aften. Det skal vi. Ja. Det er jo alle de studerende, som går her på skolen, som kommer i aften. Det er en fest for dem. Ja. Så skal I nok sørge for noget party time. Ja. Det kan jeg lukke. De vælter hele pisset. Bliver I nogensinde nervøs? Jeg er altid nervøs, inden jeg skal spille. Og nogle gange er det mere end andre. Men jeg bryder mig ikke særlig meget om at stå på en scene, og jeg synes i hvert fald, det er svært at stå på en scene. Så jeg bliver ret nervøs. Men så når jeg så kommer ud på scenen, så kan jeg godt lide det. Og når jeg er færdig, så kan jeg rigtig godt lide det. Ja, det er klart. Ja. Så er det overstået. Så er det overstået, ja. Og så har jeg det rigtig godt, fordi så er jeg ture. Så føler jeg ligesom, at jeg har ture stå på scenen. Og det føles godt at ture noget, synes jeg. Men har I noget, I gør, inden I går på? Ja. Altså, når vi, hvis vi er lidt nervøse, eller faktisk også, selvom vi ikke er nervøse, så har vi altid sådan en ting, vi gør, hvor vi stiller os i rundkreds, og så med skulder om skulder, så støder vi ligesom hovederne sammen. Nå ja. Så man ligesom lige kan mærke hinanden. Ja. Det kan godt gøre lidt ondt nogle gange, men nogle gange så er det rart lige at vide, så man ikke er alene. Nej. Ja. Det er ligesom sådan et amerikansk fodboldhold, du ved. Bare uden hjelm. Når de stiller sig i en stor rundkreds og knalder hovederne sammen. Ikke? Ja. Bare uden hjelm. Ja, bare uden hjelm. Ja. Måske skulle vi have hjelm på, faktisk. Ja. Det godt gøre ret ondt. Det må vi arbejde på. Ja. Må vi få lov til at se det? Ja. Vil du være med? Nej, ikke den her gang. Okay. Er du sikker på det? Okay. Nej, ikke den her gang. Okay. Ikke den her gang. Næste gang. Nu springer jeg over. Der står to mere, ikke? Ja. Så det er sådan her. Og så bare så knalder man hovederne sammen sådan her. Sådan der. Ja. Det er sådan, det er. Lige præcis. Så siger man lige dag. Ja. Og velkommen. Yes. Præcis, dag og velkommen. Bandet
bandets navn? Hvorfor skulle det hedde noget på engelsk? Det er faktisk fra en sang. Det er fra en sang, der kom ud i 90'erne. I 90'erne? Ja. Og der er også en rapper. Det er også en rapper. Og så rapper han noget, ja, der lød som The Minds of 99. Og så tænkte jeg, det lyder fedt, mand. The Minds of 99, det skal bandet hedde. Men så er det slet ikke det, han siger. Nej. Han snakker om en flødeis. Så vi er opkaldt efter en flødeis, faktisk. Nå, nå. Ja. Men I synger, og I skriver på dansk. Ja. Ja. Altså, jeg synes, dansk er et fantastisk sprog, ja, at udtrykke sig på. Og jeg, ja, synes, det lyder godt. Og jeg har altid godt kunne lide musik på dansk. Ja. Det startede med Kim Larsen, jo, som lige er død. Jo. Ja, det ved jeg godt. Og det har vi, ham er vi jo kæmpe fans af. Nu er det tid til, at I skal have en gave fra os. Perfekt. Okay. Jeg har hørt, I er nede i jeres øvelokale. I er ved at få jeres øvelokale i stand. Ja, ja. Ja. Det er rigtigt. Og jeg har lyst til at give jer et lille bidrag til lidt kunst på væggene. Wow. Det vil vi glæder os. I må gerne åbne den. Okay. I kan måske regne ud, hvad det er. Er der nogen gæt? Jeg kan altså ikke jeg har ingen. Er det et selvportræt? Nej, nå, det er det ikke. Det havde ellers også været godt. Ja, nej, det er det ikke. Se her. Wow. Hold da op. Det. Jeg hørte jo i min research, er godt nok, og I også var meget glade for Kim Larsen. Ja, det er også rigtigt. Ja. Jeg vil sige, at vi er meget inspireret af Kim Larsen. Ja. Hvordan kan man høre det i jeres musik? Det synes jeg, man kan høre i vores de fleste af vores sange. Det, som han kunne som sangskriver, det var at skrive nogle meget præcise sange. Og så var det også, at ordene passede enormt godt til melodien. Så man lærte dem hurtigt. Man lærte hurtigt at kunne synge med. Og det synes jeg også, at jeg kan mærke på vores sange. Okay. At der er mange fra vores publikum, der synger med. Så det synes jeg i hvert fald er en af tingene. Mm. Kim Larsen, en af de ting, som er utroligt ved ham, det er jo, at han i særklasse sådan en, der rører børn. Ja. Altså, jeg kan huske første gang, jeg så et lille barn synge Det er Knud, som er død, som er en af vores sange. Nå ja. Så tænkte jeg, så er der sgu nok håb for os alligevel, hvis børnene også kan lide musikken. Ja. Tusind tak for gaven. Det var altså virkelig flot. Den skal op og hænge. I en klasseramme. Den skal op og hænge i en klasseramme i vores øvelokale, som vi altid kan huske på, at vi skal skrive en ordentlig sang. Hvor ser I jer om 10 år? Spiller I stadigvæk, eller laver I noget helt andet? Jeg håber, vi spiller. Mm. Fordi at lige nu, der synes jeg, vi har det sjovere, end vi nogensinde har haft. Ja. Jeg tror, at mit liv i hvert fald ville blive meget fattigere, hvis det var, at vi ikke gjorde det her om 10 år. Nu skal vi til at runde af. Ja, det er ærgerligt. Og hvordan synes I, at det er gået? Altså interviewet, altså. Sindssygt godt. Sindssygt godt. Ja. Ej, men det kan jeg også se på dig. Du ved godt, det har været rigtig godt. Du smiler på den gode måde. Det, sådan har vi det også, når vi har spillet en god koncert. Det har været et fantastisk godt interview. Og vi har fået en rigtig fin gave også. Yes. Meget og nu skal vi til at afslutte på rappen. Ja. I må gerne være lidt med. Okay. Okay. Det var alt for i dag. Tak skal I have. Se med næste gang og synge med på denne sang. Baron Backstage. Baron Backstage. Baron Backstage. Baron Backstage. Baron Backstage. Baron også Backstage. Baron også Backstage. Og så er der ikke mere. Tak. Yeah. Godt. Tak for i dag. Og pøj pøj. Tak, Baron. Det var hyggeligt. Som man også siger, knæk og bræk. Ja, tak. Yes. Tak, tak. Og bare trykker den af. Ja. Det er også der takker. Ja. Yes. Godt. Rigtig godt.